til dagens mand. Den første deltager i studiet er Peter. Hej, jeg hedder Peter. Jeg er 23 år, og jeg er single. Velkommen til Peter. Og der er en, der har lavet sit lys stå tændt. Hvorfor? Ja, jeg er meget generet. Ikke nu. Hvorfor har du ladet dit lys stå tændt? Jamen, der er jo ikke noget, der siger, at jeg skal slukke det. Han er jo en meget nydelig mand. Okay. Peter, der er 5. Jeg har fået min gode kammerat Madsen til at sige et par ord. Ja. Det er først i tredje runde. Nej, det er først i tredje Men runde. jeg er lidt generet. Først skal du fortælle om dig selv, Peter. Der er 5 piger, der har slukket lyset. Der er stadig 11, der er tændt. Kan man starte? Hvad vil du gerne sige om dig selv? Udover at du er 23 og hedder Peter. Om mig selv, så vil jeg sige, at